Halløj, og velkommen til. I dag der skal vi simpelthen både jagte noget XP, og vi skal jagte nogle køer. Fordi de var ude og spille i går, eller i forgårs, når jeg nu ser det her. Og det var en trist dag. Og jeg savner dem, så nu glæder jeg mig til at spille med dem igen. Forhåbentlig finder vi rigtig mange af dem, har det prøvet at sige. Men nu er det, så skal vi også klare nogle quests. Der er nogle daily quests. Det er ikke så vigtigt. Jeg klarer dem nok, hvis jeg lige får mulighed for det. Så skal jeg... Det her er nu stage 2. Den første er, man bare lige skulle ind og ringe og snakke i telefon. Så det gjorde jeg et uheld. Så ja, det var ikke spændende. Det skal man hver uge. Så skal man... Jeg ser prepper supply. Jeg ved ikke, prepper er for noget. Hastigt farm. Så det her noget, der skal man lige gøre et eller andet spændende. Så skal man destroy alien trees. Og det er bare dem, der er rundt i ved de der lille steder der. 5 stykker stadig partisys på. Det er meget lækkert. Så skal man... Okay, den er der kun én stage af, det er fint nok. Så man deployer ikke nanites andre steder end Holly Hatchery. Så vil sige, det tæller ikke, at man gør det hernede. Man skal gøre det alle mulige andre steder. Ja, og så skal man collect 500 bars. Og der er mere også. Og man skal... Man skal ødelægge udstyr oven på toppen af de der abductors. Så det vil sige, at jeg skal lande oven på dem og smadre et eller andet. Og der er også parties på. Og det tænker jeg med at gøre. Så det er to stages. En stage, to stages. Okay. Og så den er der sådan en del, men... Og den har man kun en uge til, det er irriterende, at de forsvinder, men... Ja, sådan er det. Nå, lad os bare komme i gang. Bars, det betyder, at jeg skal upgrade eller bruge nogle monies på et eller andet, og så skal man smadre et eller andet oven på den, de der abductor, som jeg sikkert lander ved alligevel. Nå. Ikke så galt. Du er ikke så galt. Du er så sejt. Du er heller ikke så galt, faktisk. Bare sådan lidt. Hvordan fungerer det her? Man kan godt kaste mig op, okay. Nå. Nætter du dig selv? Den nætter mig selv igen. Det skal du passe på med sådan noget, det er pissefarligt. De har ændret det der med de 10 sekunder, nu er det 40 sekunder igen. Så det er derfor, den er nede omkring de 2 minutter. Hvad? Jamen det har jeg aldrig sjældent blevet laseret så meget. Jeg hader simpelthen at se det. Han var en anden. Fuck. Jeg ramte ingenting. Åh oh, nej, jeg har sved i arm igen. Oh no. Men det gør det nemmere at hit flickshots. Det er rigtigt. Det kan noget. Tjørt. Men, jeg flikkede lige så hurtigt. Så mit spil, det var lige ved crash, tror jeg. Så. Open chest og armor boxes in low gravity areas. Altså, hvis det havde været den gang, jeg skød værsinger, så havde det altså også været a lot of team damage, det her. Ja, det er det. Det er så stadig et kongeklip. Og det er typisk ikke, at han blamer mig for den der. Ja. Altså, jeg har ikke en chance for at se ham. Og jeg står og scoper i bord, altså sådan. Fandme også næste, altså det er jo heller ikke nemt at se noget ind i, når man står inde i det her. Nej, der er en der efter mig nu. Nej, lad være. Don't be a loser by a dead fuser. Vent, hvorfor? Jeg kan ikke skyde! Det er træls. Kønne? Ja. Jeg kan ikke skyde. De har nerfet dig nu. Det er de jo nødt til. 51. 52. Jeg kan ikke skyde om der! Ej, han står bare og tager den lige foran mig. Nej. Jeg har en mere, jeg har nej. 59. Ja! Vent, man kan ikke komme over 2 minutter. Fuck. Er du nu, kønne? Vi mangler tid. Shit, jeg er i gang. Vent, jeg tager en af os bare for at ja, den her. Bup. Jeg sender mig bare lige op på UFO. Der er også et launchpad der. Hvorfor har de sat et launchpad der? Ja, nu er det. Du er stupid. Og det er... Det er et kønne launchpad. Der er nogen, der siger, at det er de bedste form for launchpads. Jeg ved godt, der er ikke mange, der siger det, men der er nok nogen, der siger det, tænker jeg. Det tror jeg ikke. Jo, det tror jeg. Synes, jeg har læst din avis eller sådan noget. Men jeg skulle... Åbne kister eller armor boxes i low grav zone. Tæller det så, hvis jeg selv kaster en? Så er der jo en kiste under mig, du kan tage. Jeg har klaret den. Nå, jeg har klaret den. Åh, det er fordi, at... Åh, nevermind. Det er talt op i rumskibet selvfølgelig. Det er også en low grav zone. Hvad var det mig? Skulle du have en shotgun? Ja, tak. Jeg kaster lige med dem der, for jeg gider kæmpe med. Fik 3. Men du skulle ikke... Den har ikke talt dem, så jeg har gjort det 3 gange nu, men okay. Hvad siger du? Du skulle ikke tilfældigvis have en P90 med, eller? Nej, det ser jeg ikke.
100 på den ene. Om der ikke kunne mig. 88 på ham der, der er pludselig dig. Jeg skød ikke. Ja, jeg skød, men jeg ramte ikke. Men jeg blev skudt. Oh shit, der er nogen close på mig. Jeg føler, at han kommer. Vi skal have launch pad. Nope. Men det er din mand. No. Nice. Fuck nu af med den der scanner. Ej, den er færdig. 37 på ham. Han bare skønt. Efter jeg magter ham simpelthen ikke mere, nu skal han dø. Jeg kan ikke rigtig se ham derinde, jeg skyder bare hans væg. Død. Ej, han var ikke helt længe. Nice. Han var ikke, ser han igennem en længere periode nu, okay? Fuck ham derovre, han... Okay, jeg prøver bare ham derovre. Nå, jeg ved den ikke. Det er ingen mening. Det var uheld. Den anden er cracked igen. Nice. Okay. Yep. Jeg havde ikke noget healing for mig, så han kommer ikke at... Jeg ved selvfølgelig ikke, om han havde. Det havde han ikke. Nice. Eller jeg var mere med på minis, men... Ja, han havde ikke meget raw alligevel. Åh, mod tre hold tilbage, så de var alle sammen scanner, og de siger bare ping, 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 ping. Og de targetede også. Det var heldigt, at de der, og de, hvad hedder det... Dem der var irriterende og skød... railgun efter mig 15 gange. Det var heldigt, at de blev angrebet af nogle andre. Ja. Fordi ellers så havde jeg ikke... Altså, jeg havde under 150 mats. Ja. Så jeg ved godt, sværet var i tænder, den sagde shing, shing, shing. Men jeg havde altså lidt mere på den der railgun, som siger... ping, ping, ping. Bars. Det er fucking... Jeg skal altid dø inden. Du skal altid være en mod X, altså. Kalder mig Sepix. Jamen, det er... Okay, den ene challenge, jeg klarede, den har ikke talt. Det er fedt. Det er sådan en, den bugger hele tiden. Nice. Ja, det er meget nice. Jeg fik heller ikke smadret nogle træer, det er faktisk dumt. Åh, okay. Og jeg har collectet 47 bars ud af 500. Let's go. Jeg fandt ud af, at jeg sad og så min clips igen den der gang, hvor jeg døde i storm efter at døde til AI'en. Hvor jeg sagde, at der ikke var den der ting i vendingmaskinen, der gjorde, at jeg fik hulåb i. Den var der, jeg var bare blind. Ud af de tre muligheder, der er en vending machine, der er det altså flot, at du overser den ene. Ja, men det var meget lavt, altså langt, kort tid før jeg døde i stormen, så jeg gik lidt i panik, må jeg indrømme. Okay. Det ved jeg ikke, jeg fik lov til. Fuck. Hale save, ej. Jeg skød mig selv ud, oh my god. Ej, jeg savede altså lige mig selv så godt der, altså. Det er sgu det. Du savede du ikke dig selv, jo. Jo, men jeg nåede at redde mig selv, men så blev jeg skudt ud bag. Så du savede dig selv ved ikke at save dig selv? Ja. Jeg må løbe lige fremme. 116 på den ene. Ja, jeg ved ikke. Skal lige på dem ikke? Jeg klarede min challenge med at gøre damage på farms 2, og jeg ikke så meget damage, man skulle gøre. Ja, han har. Okay, de er... De er bare meget sjældne nu. Og den er out of stock. Det er træls. Jeg er nærmest ude noget. Den ene er, og den anden er headshotet. Let's go, Puck. Og de er uden for gamer. Zonen. Han er hvid. Han er. Han cracks. Han er hvid. Det betyder ikke, at han er cracks. Lige om lidt død. Åh, gamer. Men var en ko. Fuck, gamer move. Det er der en tilbage. Den sidste. Han er cracked. Det er også. Det er også, ja. Nej, han kunne se mig. Ej, så der er et hul der. Det er fandme uheldigt. Kan jeg gå ind i den her? Nej. Han rammer, han ved, når han skal skyde præcis om det. Han rammer rigtig, rigtig godt. What the fuck, man? Jeg vidste ikke engang, han var deroppe. Ej, han rammer rigtig godt. Der var lige et lille hul. Ej, han har også 11 kills. Ja, og dygtig. Ej, det er lidt uheldigt, at der er et hul der. Ja, han er en gamer. Please. How decoys. What the fuck? Nå, men skal vi ikke lande hernede? Nej, det skal vi ikke, for... vil også gerne have... Jeg vil også gerne have en ko snart. Vi, lander heroppe. Håbentlig er det ikke andre. Køber koen. Og så skynder mig at launch ned i Weeping, og så tager jeg på spil. Kæft en strat. Jeg hørte ikke efter, jeg sad og lyttede til noget andet. Du har Yverne, for du hedder Yverne. What the fuck? Ingenting, okay. Hvad? Ja. Jeg tror
foran af penge der. Ja. 8 HP. Jeg venter lige med at tage... Og du her... Nu fordi jeg kan ikke finde noget våben overhovedet, så jeg håber ikke lige, du bliver nælet. Det er lidt træls. Jamen, jeg var sikker på, at jeg kunne se, hvor din næse var, men den ene, den blev væk. Unikanin! Der har været nogen derinde, så... Elif! Elif! Åh, kønne, mand. Du rider bare den der. Åh, safe! Åh! Oh. Nå, den har reddet mig. Tak. Ja, det er fandme æve, jeg får den der lortelaser gun 4 gange i træk. 5 gange i træk. 5 på stribe. 6 gange i træk. What? Jeg har heller ikke fået en shotgun. Mate, jeg har ikke fået noget andet våben. Nu fik mig, hva'? Ej, det er skamrum det her. Holy shit. Den der laser stadig tager dig på min skærm. Åh. Oh. Du er stadig helt glowy overfor Quirky. Jeg har fundet cow decoys. What the fuck, det ser mærkeligt ud, Randy. Screenshot. Screenshot? Der er folk, der hvad kan de lave, faktisk? Den kom der. Nej, det kan ikke. Jeg lyser lidt. Det er jo bare blevet laser. Du bliver stadig laser på min. Og det larmer af helvede til. What the fuck? Det er spændende. Stående sådan der. Prøv lige at blive der. Lige der. Skal du have noget skjold? Ja, tak. Vent, jeg har minisengen. Det er en åben den kiste der. Åben kiste i trokken. Du har bare spotlight, mand. Tak. Man vidste, han ville det. Ja, jeg lyser lidt. I'm so shiny. Og så åbner en fucking kiste, og så finder en sniper. Det er også en af de fucking eneste ting, jeg har i blå, mand. Det er kæmpe blyret øjeblik, det her. Ja. Yeah. Wait, der er sådan en oh, fuck dig. Luffy, for mig. Der er sådan en hold. Det er der også. Jamen, det er da klart, de kan jo se dig herovre i hele mappen. Nå, ja, det er rigtigt. Og det er hans kone. Okay, den er cracket den ene, og den anden han har meget lidt HP. Ej, det var også at alle dem, der fightede før, vi nakkede dem, der er ikke nogen, der havde bedre end en grob pump. Amish er en alien-driven saucer. Ja. Jeg synes, det er mærkeligt, at de hedder en saucer, de der UFO. Var det ikke fandt på et bedre navn til det? Jo, som en UFO. ja, for eksempel, det havde været et bedre navn end en saucer. Samler de en masse guld, mens jeg husker det. Godt husket imens. Tak. At du huskede. En shotgun kunne være meget lækker. Ja, de findes ikke. Jeg fik lige der med sådan. Den gider til, det kan gøre den. Nice. Jeg prøver bare lige nakke de dumme træer. Nu synes jeg, de skal løbe. Forstyrret i sidst. Boink, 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 boink. Lukter af bange fange. Spars. Oh no, don't do it. Spars. Let's go to the beach, let's go get away. Den her. Nej, den tæller stadig ikke. Fan Zeplix. Okay. Nej. Og nu synes jeg snart, jeg har samlet nok bars. Bars. Det har jeg ikke endnu. Okay. Bars. Vent, jeg sætter ild til weeping. Hvor nogen skal vi i sted? Noget tid. Ja, det er måske lidt risky at begynde med noget. Nej. Det er weeping, det er ikke risky. Oh my god. Mini fun. Ja. Hvordan er det kan være, at jeg har fundet en ko en gang, og den ene gang, jeg har fundet den ved at købe med ham der rig. Forner de bare ikke i hister. Det må de gøre, fordi det game, at ham min død til, han havde også en ko. Ja. Du er en ko. Hallo. Du er en ko. Du har en sko, og den bruger du som en ko. Vi får grå. Ja, det gør vi. Vent, jeg får lige 10 sekunder her. Hvordan er folk ikke... Der er ikke nogen, der røg ud. Nej, det når jeg ikke engang. Jo. Nå, jeg røg ned. Jeg fik altså en shotgun den her gang. Progress. Du kan ikke kaste den her herinde. Du kan ikke kaste ting eller skyde noget herinde. This didn't come from me. Okay. Vent, jeg burde måske spise nogle af mine minis. Ja, yeah, det er set før. Ja. Yeah. Jeg har lige set, at jeg har haft... Jeg har haft 3x6 minis og ikke spist. Nej, det er det. Det er alligevel en nyere god, tror jeg. Nå, de skal altså ikke lige begynde at skyde. Find i den kiste. Nej, der var nogen skyder, så jeg tænker, jeg venter lige. Ja, vi er vel. Lad nu være. Ja. Han ramte mig simpelthen. Og jeg har set på det i hovedet, det der. Lad det være.
klar til at se It's the clown. Og så Miley Cyrus. Jeg troede, den røg ud der. Er du også det? I plant. Er du det? I plant. En her. En komiker. Det er en komiker. Lol. Det er ligesom dig. Tak. Det er mere som, at du er fed. Ja. Wow. Der er fiktigt mere. Kan vi lawn, måske? Nej, nej. Jeg tager lige de her sten her. Bare vi skulle lawn, så. Nej, nej. Det er også uheldigt. Ja, måske tager man ind i fusen. Hvorfor sagde du lawn på den? Nå, du lawn af. Det er fandme big brain. Jeg glemmer hele tiden at katte der. Du har ikke engang nogen glider. Der er ved mig. Men hvis jeg ikke har den, så har du den ikke. Åh. Oh, det var Bushman's dream det her. Smooth. Operator! Bitch. Come out, bitches! Stærkt. Men lige, kan man så gemme sig under de der nede? Jo, det kan godt være. Det var det. Dang it. Altså, vi startede godt, men det er godt nok. Altså, vi er blevet skamet meget af den der UFO der. Synes jeg. Det kan godt være, at vi tænker, at vi har været der for meget. Og så skal vi også snøffes på en eller anden måde. Vi skal snøffes? Ja, det tror jeg, det er noget, det er vi ude i. Men ja. Og det kan jeg ikke lave som. Man går rundt og ser ud, som man gjorde, da man kom. Bare lige gå ind i... Hvor mangler jeg overhovedet? Den virker ikke. Jeg skal spænde 500 bars, er det eneste, jeg mangler. Ja, det er nok den sværeste challenge, du har haft. Ja, den er lidt tricky. Du er jo ikke meget for... Jeg klarer den lige. Nu. Okay, jamen jeg vil sige goodbye imens. Ja, så gør jeg lige en Team Rumble og er lige klar den. Yes. Goodbye my friend. You have been the one. Ja, jeg kan ikke med teksten. You have been the one for me. Du bare gentaget. Jamen det vidste jeg ikke. Vi ses. Hej. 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 Hej hej. Oh my god. Nå, lidt op i bakke experience med køer i hvert fald. De er åbenbart blevet meget sjældne, siden de kom tilbage. Jeg har fundet den to gange, og begge gange havde jeg købet Rick. Og så har jeg fået en i en kist, og jeg har set en bruge den. Vi spiller lige ved nogle games, så det er lidt voldsomt, synes jeg. Men kunne den finde et team up match, så jeg kan blive færdig med min challenge? Ja, næsten alle. Jeg mangler så den der ikke virker. Yep. Det var så dyr net. Hvorfor har jeg mistet skud? Jeg har ham altid. Hvorfor så har jeg et skud? Hvad er det? Men jeg tænker, at det må egentlig være det. Så kan vi lige... vi har vel lidt af de der nu. Hvad hedder de? Battlestars. Så man kan da købe lidt. Eller unlock lidt af det jo. Vigtigt, at jeg skal kigge. Her. Det kan jeg unlock alt på den her side nu, det kan jeg ikke se. Jeg kan starte med at tage den der. Ej, det kan jeg nok ikke. Jeg kan få alle de andre end hende der. Prøv jeg. Ja, hun koster 20, ja. Hvad? Passer det lige? Nej, jeg har 20 nu. Fuck. Okay, så to levels mere, så har jeg hende der. Hun er også den eneste, som rigtig gider have. Dem her er jeg lidt ligeglad med. Og så er det egentlig igen bare hende der, jeg gerne vil have. Okay, den der style og den der. Måske hun er også fin nok. Rick, ham synes jeg, det er ham, skal jeg aldrig spille med igen, så det ham kommer ikke til at bruge. Men Sonny, hun er altså meget nice. Nå, ja, startede godt, sluttede lidt skidt. Jamen ja, sådan er det nogle gange. Hvis du kan lide videoen, så vil jeg gerne like og abonnere på kanalen, det vil så gerne stå pris på. Og så må have en rigtig god dag og weekend. Så, hej.